Some viewers may find the following video disturbing. Viewer discretion is advised. Hej så alle sammen og velkommen til denne video. I dag der skal vi spille noget mere GTA 5 LSPD-FR. Det er episode 55, og i dag der skal vi ud og spille som noget helt specielt. Vi skal ud og spille som KTS, som står for teknisk støtte, eller som KST. I dag der skal vi spille noget mere GTA 5 LSPD-FR. Det er episode 55, og i dag der skal vi ud og spille som noget helt specielt. Vi skal ud og spille som KTS, som står for teknisk støtte, eller som KST. KST, det er en afdeling under National Enhed for Særlig Kriminalitet. De varetager altså gerningssteder, hvor der var forbrydelser som drab, overfald, skyderier og påsatte brænde. Og så lidt grovere kriminalitet, som jeg ikke vil gå ind og fortælle her. Så har vi noget, der hedder NKC. Hvis I ikke ved, hvad NKC er, så har de nogle fysiske steder i Øst-Danmark og i Vest-Danmark. Bare tager også gerningsstedsundersøgelser og sporsikring og alt det her noget med for eksempel eksplosive stoffer osv. osv. Og identificerer mors, altså afdøde mennesker. Hvis det er, du kan lide den her video her, så må du gerne smide like, subscribe til kanalen, skriv en kommentar nede under. Husk at følge mig på Twitch, link i beskrivelsen. Og så vil der altså også blive brugt nogle få steder AI-genererede stemmer, bare lige til information. Lad os komme ud og se, om der er nogle gerningssteder til os, hvis der overhovedet kommer nogen. Og i dag, der skal vi altså ud og køre med Hugo Bongos NKC-bil, eller KTS-bil, som han har fået lavet. Det er en helt egen, og den er privat. Den har jeg kun fået lov til at bruge til at lave videoer med, hvilket at jeg er super, super taknemmelig for. Tusind tak til dig, Hugo. Og udover det, så har jeg fået lavet en lille omrokering på en uniform, som jeg har set op i Nordsjællands politi har af deres KTS-uniformer, som den her, hvor der står politi på ryggen og KTS på. Jeg skal også lige vise jer en rigtig fin parasol. Så vi bruger Simple Trainer. Vi har kommet op med nu. Prøv at se nu der. Ej, men altså, det er super, super fint. Ej, det er fedt. Det kunne ikke være federe. Det synes jeg er rimelig fedt. Så lad os folde den sammen, vores markise, og så lad os komme ud og se, om der er noget til os. Okay. Vi har fået en tur, hvor at der er nogen, der faktisk har slået nogen ihjel. En patrulje har simpelthen bundet et lig. Og vi kører altså nu op og undersøger, eller hvad der er sket på det her gerningssted. Men som sagt, så er vi jo inde under en KC. Og det vil sige, at vi skal altså ud og undersøge de forskellige ting. Vi er blevet bedt om at køre uden blå blink. Og det er typisk det, der sker, når det er, at vi bliver tilkaldt. Det er typisk bare uden blå blink. Og lad mig sige det sådan her. Jeg synes, det er en super, super lille nuttet bil, som politiet har i dag. Til deres NKC-biler og til deres KTS-biler. Vi har fået plug-in'et til at virke, altså vores blinklys, sådan så at vi crasher. Det er super, super fedt. Samtidig med, at vi har fået vores crime scenes, altså vores scanningssteder, også til at virke uden problemer. Det er virkelig fantastisk, at vi kan løse problemerne så effektivt. Normalt, der vil vi jo holde øje med trafikken og så videre, så videre. Men det gør vi jo ikke her, fordi vi skal altså ud og løse et gerningssted. Vi skal se, om vi kan fælde en person, sådan så at vi kan stille personen til regnskab for vedkommendes gerninger. Det er i hvert fald det, der er planen. Det jeg dog kunne ønske, at der kom i bilen her, det var NKC's sporsikringskasser. Det er NKC's sporsikringsdragter. Og alle de her ting, som politiet nu har i form af
er at kunne løse gerningssted og sikre spor. Men vi har altså noget af en køretid, når vi skal herop til Lars Tønskeds mark. Vi ved ikke, hvem gerningsmanden er. Vi ved ikke, hvordan gerningsstedet ser ud lige nu. Men det er højst sandsynligt ikke særlig kønt i forhold til, at vi bliver tilkaldt ud til et gerningssted. Patruljerne derude, de har sporsikret det, der skal sporsikres. Taget billeder af det, der skal tages billeder af i forhold til den første del af efterforskningen. Og så kommer vi simpelthen ud og overtager gerningsstedet. Og jeg håber lidt, at der vil være en hundevogn derude. Og det er simpelthen på grund af, at hvis vi har brug for, at de skal søge spor eller lignende, så er det altid rart at have en hundevogn derude. Og I kan også se, at togen her, den har faktisk været lette herudefra i forhold til inde ved byen, hvor at togen faktisk lå rimelig tæt, vil jeg i hvert fald sige. Men lad os håbe på, at det ikke kommer til at sne, ligesom i den virkelige verden, hvor at sneen den altså daler ned. Og jeg der ser med derude, er I vild med sne? Hvis det er I er det, skriv hvorfor I er vild med sne nede i kommentaren, fordi jeg er ikke særlig vild med sne. Et på grund af, at det bliver meget smattet og koldt, og det er ikke særlig rart. Efter min mening, så synes jeg ikke, at det er så fedt. Men det kan jo godt være, at andre kan lide sne, og det er også helt fair. Men det gav lige noget for mig, må man sige. Og så skal jeg, imens vi er på vej herude, fortælle, at der kommer altså en ny snart episode ud om bagom de mange blå blink. Og så kommer der altså også en 2000 special med bagom de mange blå blink. Der er kommet en lille teaser for, hvad det er, vi har været ude til. Men det er altså også det eneste, der lige er kommet. Så glæder jeg til det. Og fortæl jeres venner, at I kan se med på, hvad politi, brand og ambulance går og laver i serien om bagom de mange blå blink. Det er altså rigtig vigtigt, at I går ind og liker dem, fordi at vi bruger altså meget tid på dem, mig og min kameramand. Nå, vi er under halvvejs til stedet, og det virker til, at vi skal helt ud i Sandy Shores. Altså, det er altså virkelig, virkelig lang tur at køre. Så altså, det er sgu vildt. Og især når det er, at vi har en hastighedsgrænse, og vi har altså ikke noget, vi sådan skal nå. Fordi et lig, det flytter sig altså ikke. Og vi vil altså bruge det latinske ord for en person, der ikke findes mere, altså mors. Og der er har været, hvis den læge derude, til at erklære personen mors derude. Og det er altså... Det er sgu altså godt. Så kan vi komme til. Med mindre at hovedet ligger 20 km væk, og benene, og der kun er en torso tilbage. Altså, så kan man klare det uden en lægevurdering. Men det sker altså uhyr sjældent, at betjente bare kan erklære folk døde. Der skal altså en læge til at erklære en person død. Og det virker lidt åndssvagt, at selvom at et hoved ligger måske 100 meter væk fra torsoen, jamen så kan en læge stadigvæk ud og erklære personen død. Det er sådan lidt, det er lidt åndssvagt. Så er vi ved at være fremme, og det skulle være inde på den her tankstation herinde. Og der er simpelthen en patrulje, der bevogter stedet. Hold nu op. Og måske skulle vi lige sætte vores præsending op, eller markise op. Jamen, du kan ikke lige komme. Hvem skal vi snakke med? Jeg kan godt se, der ligger en person derovre. Ej, goddag! Hvad sker der herude? Forskeren. Glad for, du er her. Hvem er vi her? Vi er en person, der er død. Ja, vi har en død person til min højre. Okay. Og to mistænkte... Okay, det er bare i orden. Tak. Selv tak. Vi går lige over og finder nogle handsker engang.
Og så går vi lige over og kigger, om vi kan se, hvad vi kan finde. Er det nogle personer, vi skal snakke med dem der? Det er korrekt. Okay. Tak. Det var ikke meget information, vi fik der. Lad os kigge på det. Okay, det er knivstik, om personen er død. Ligner det. Godt. Kan vi se. Har vi noget her? Okay. Der ligger nogle chipsposer sådan lidt derovre. Lad os lige se, om vi kan få dem pakket godt væk. I forhold til, og hvad, hvem tilhører den bil der? Skal vi lige høre. Hvad, kollega? Har du ikke... har I slået bilen op, eller hvad? Den der bil, der er lige derovre til venstre fra livet. Nej, okay. Kan vi ikke slå den op engang? Vi har ikke slået den op. Eller tjekke noget overvågning også? Det har vi tjekket. Okay, det har I gjort. Okay, super. Fantastisk. Tak. Godt. Hej. Det er politiet. Jeg kommer fra Kriminalteknisk Center. Jeg har nogle spørgsmål til dig. Jeg er så nervøs og har intet med det der at gøre. Jamen det kan jeg godt forstå, at det er helt okay. Men vi skal jo selvfølgelig finde ud af, hvad der er sket i forhold til at, altså i forhold til stedet, ikke også? Jeg har aldrig drukket alkohol. Okay. Men måske fik jeg dog for første gang i mange år et glas rødvin. Okay, det kan måske være et glas rødvin. Jeg er et glas. Okay. Spiser du chips på nogen måde? Altså sådan nogle søde sager? Nej, for jeg lever faktisk et meget sund livsstil. Okay. Så er du også sportsatlet? Ja, det er jeg. Okay. Tak for tiden. Tak for det. Hej, goddag. Det er politiet. Jeg kommer fra Kriminalteknisk Center, ikke også? Jeg skal høre, om jeg må stille dig nogle spørgsmål. Halløj der. Ja, selvfølgelig. Ikke være tilbageholdende. Okay. Jeg skal nok lade være med at være nervøs. Okay, du skulle have været påvirket af noget alkohol. Kan du fortælle lidt? Jeg har slet ikke haft indtaget nogen former for alkohol. Ikke engang en lille tår. Okay. Jeg er selvfølgelig også jæger og går på jagt. Det er ikke langt væk herfra. Du er jæger simpelthen? Okay. Det er jeg. Og spiser du chips engang imellem på de der jagtture, du har været på? Ja, der elsker chips. Det er noget, jeg altid kan spise. Prøv lige at vente en gang her, ikke også? Selvfølgelig, herr betjent. Så vi har måske allerede en person, som kan matche beskrivelsen på drabet. Okay, personen herover står og... Ja. Har du fundet gerningsmanden ud fra beviserne? Ja, jeg tror, jeg har fundet personen, som vi leder efter, der er morderen til personen. Hvem er den mistænkte så? Og det er nok nummer to, fordi at, han kan godt lide chips, og han har noget med jagt at gøre. Så det kan nok være ham, så vi skal nok foretage en anholdelse her klokken 09:25. Jamen, så gør vi det. Vi anholder vedkommende. Hey, James! Ja, hvad så? Prøv at, du bliver anholdt her klokken 09:25. Du er anholdt. Godt. Nej. Hvad er det, du sigtet taler for om? Drabet på forurettede. Hvilket drab? Klokken 09:25, du er anholdt, sigtet for drab, ikke også? Det forstår jeg slet ikke. Jeg er uskyldig. Godt. Kom lige over en gang. Værsgo, han er ikke visiteret. Jeg forstår slet ikke. Jeg er uskyldig. Godt. Patruljen pakker sammen, og vi tager lige et kamera frem. Fordi vi skal lige over at dokumentere selve livet herovre. Så kan vi godt pakke kameraet sammen igen og lægge den i bilen og tage handskerne af. Og så kan vi godt få spil sammen igen. KST 0118, så forlader vi os stedet herude fra Sandy Shores, Sonora Freeway. Og der er blevet ryddet op herude, og ambulancen har hentet den afdøde. Så nu kører vi simpelthen tilbage igen, og vi fortsætter altså tilbage mod vores base, hvor vi skal ind med de beviser og billedmateriale, som vi har hentet fra selve gerningsstedet. Ja. Det er jo selvfølgelig trist, at en person afgår ved døden på den måde, som makabert det så har været her.
Og det sætter altså også et par tanker i gang. Det gør det helt sikkert. Men lad os komme ned på PG og få afleveret beviserne til laboratorierne og få dem sendt videre. Og så er vi klar til videre gående opgaver. Vil du være sød at køre? Sådan der. Nu har vi fået en ny tur, hvor en person faktisk er blevet fundet død. Og vi har fået en hastetur, og det vil sige, at der er blevet fundet lig. Og vi ved ikke rigtig, hvad liget er, og hvem det er, men vi går ud fra, at det kan være i forbindelse med en drabsag. Så derfor så kører vi altså kørsel 1 på den her. Og det er altså rigtig, rigtig sjældent, at vi gør det. Og det er sjældent, at det sker i den virkelige verden. Men altså, nu skal vi altså bare derud, og vi skal altså finde ud af, hvem er personen? Har det noget med at gøre med det knivstikkeri tidligere? Selvom at vi har en anholdt i sagen. Der bliver fortalt i retten, at det over i de afhøringer, at der formentlig har været flere personer til det her knivstik. Så det kan altså have en sammenhængende med det lige, der lige er blevet fundet. Og det er altså ikke mere end et par timer siden, at det er sket. Så vi kører derud, kører slet. Og I kan høre, at der er altså en god afstand igen til gerningsstedet, så vi kører altså hurtigt derop igen. Flyt jer. Flyt jer. Kom så væk. To igen, at den kommer tilbage, men bare lidt længere ude her på motorvejen. Og vi skal altså bare skynde os derud. Flyt dig. Og det er igen, det er en hestesag. Det er en sag, som kræver, at vi skal hurtigt frem. Derfor tænder vi de blå udrykningsblink og signaler, sådan så vi kan komme frem. Og lige nu, der prøver vi at få folk til at, som sagt, at køre ind til siden, så vi kan komme hurtigt frem, og det gør vi ved at få ændret vores udrykningstoner i udrykningen, sådan så at de er mere opmærksomme, når vi kommer frem. Og vi ændrer dem der, hvor det giver bedst mening at ændre dem, sådan så at de kan høre, at nu kommer der altså et par udrykningskøretøjer eller flere. Dyret skal lige væk en gang. Kører vi forbi? Gjorde vi højst sandsynligt. Der er vi den rundt om i stedet for. Fordi det er for farligt, at vi bare krydser her. Og er det noget, at vi skal bruge mere AI-teknologi til at lave realistisk civilisation? Skriv det i kommentaren også. Sådan der. Kan vi komme frem? Har du ikke set de blå blink, kammerat? Det er måske ikke så tit, at de ser, at der kommer en hvid kassevogn kørende med blå blink og udrykning. Nu giver det ikke så meget mening mere, så vi slukker de udrykningsblink
hornen slukker vi, sådan så at vi ikke forstyrrer så mange mennesker. Der skal vi lige have tændt dem igen. Det var noget sent. Flyt dig. Folk er virkelig dårlige til at se. Det er virkelig irriterende. De irriterer mig. Men nu er vi kommet ud på en jordvej. Hold da op. Den er godt nok bumpy ride, må man sige, at vi er kommet ud på nu. Godt, man ikke er køresyg. Eller også er vi så småt ved at være der. Og det var godt nok svært at sige. Men vi er så småt ved at være der, og nu skal de der lige flytte sig fra tunnelen. Ja, det må være sjældent, at jeg ser en politibil komme kørende ud af en tunnel, der lige pludselig dukker op ud af det blå. Og de vil have os derned. Fedt. Ja, det er overhovedet en vej. Hold nu op. Jeg vil ikke engang kalde det her en vej. Nu kan vi godt slukke alting på patruljevognen her. Hvis du kan kalde det det. Hold det op. Det er noget af et gerningssted. En person, der ikke har noget tøj på os. Spændende. Spørgsmålet er, om vi lige skal... Sådan der, så kan vi godt tage handskerne med. Allerede nu. Det var seriøst ikke meget tøj på. Det kan du bande på, jeg ikke har... Hej, goddag. Hej, du må være efterforskeren. Lad mig give dig detaljerne på situationen. Hvad så? Okay. Okay, livet er der. Okay. Er det en af vores, eller hvordan? Vi modtog et opkald fra vagt ved centralen. En patrulje af min ankom, og vi fandt person bag mig liggende på den måde der. Okay, og tre mulige gerningsmænd. Okay. Vi har tre mulige mistænkte. Det er så fint. Det er super fint, I ringer. Kan du fortælle yderligere, hvad der er sket heroppe? Super fint. Vi har ikke mere. Udover, hvem er forresten de tre mistænkte her? Vi har to mænd og en kvinde. Okay, en kvinde og to mænd. Det er korrekt. Okay. Den første hedder Lara Thompson, som bor okay. I Vinewood Hills. Hun var ude på en løbetur. Jamen, det er så fint. Det er korrekt. Den ene af mændene hedder Frank Ramirez, som arbejder her på savværket her i Paletoskoven. Okay. Det er bare så fint. Tak for det. Det er i orden. Skal vi se, hvem skal vi snakke med? Det var Frank. Okay. Først vi skal gøre, det er, at vi får snakket med de forskellige personer. Hej. Du må være Lara. Ja, det er mig, der er Lara. Jeg er 35 år okay, gammel og bor gammel. Alene og single. Du er, jeg er sikker på, du kender mig. Med nogen, ikke i forhold. Selvfølgelig er der ikke mange, der forstår meningen bag kunsten malerier. Okay. Så du kender mig slet ikke? Jeg er den eneste en Lara Thompson. En kunstner med perfektion. Kan du fortælle mig, hvad der skete dernede? Åh, du ved nok. Byen kan være stressende. Så jeg kom herud til skoven for at trække mig og tænke på mit næste kunstværk. Okay, så du var her ved savværket. Så imens jeg strækkede ud, opdagede jeg, at han lå bare der. Altså advokaten. Okay. Det lyder mærkeligt. Jeg forsøgte dog at hjælpe ham. Imens ringede jeg 112, okay. Også kom i og hjælp. Tak for det. Hvem er dig? Ja, hvem er mig, herre betjent? Pomfrit. Jeg er ikke nogen pomfrit. Hej, hvem er du? Kan du fortælle mig, hvad der er sket? Dit navn er Bill. Hej, Bill. Hvad så der, mand? Mit navn er Bill. Min mor plejer at kalde mig Billy. Men nu hedder jeg bare Bill. Okay. Kan du fortælle mig, hvad der er sket dernede? Jamen, jeg jagtede en kanin igennem skoven, fordi jeg var sulten. Og derude i skoven har betjent kunne jeg høre en kvinde skrige. En kvinde skal jeg sige dig. Så jeg kom for at hjælpe. Okay.
Det virker til, at du ikke har noget. Tak for det. Okay, mand, så går du bare. Pik hovedet. Hej. Kan du fortælle mig, hvem du er? Mit navn er Frank Ramirez. Jeg bor i Paleto-bukken og arbejder her på savværket. Jamen, det er også det, min kollega fortæller mig, ikke? Kan du fortælle mig, hvad der skete dernede? Jeg arbejder her på værket som alle andre dage. Og jeg hørte en kælling skrige. Så du hørte kvinden derovre skrige? Er det korrekt? Ja, jeg hørte hende skrige. Kender du personen? Det svarer ja. Så opdagede jeg, at jeg kender ham. Vi fortalte advokaten, Mr. Taylor, en gang før, at han skal holde sig væk. Og stop med at snige sig rundt på grunden. Okay. Han roder rundt i jeres dokumenter, eller hvad? Vi ved, at han forsøger at samle informationer ind. Ej, har du noget, du kan hjælpe mig? Noget med din navn på en gang? Tak, Derek. Kan jeg bede dig om at gå væk herfra? Ben. Nå, Jane. Nor, hvordan kan vi hjælpe dig? Jeg tænker, at jeg har fundet ud af, hvem det er. Har du fundet ud af, hvem der er? Ud fra samtalerne og beviserne. Og hvem af dem skal anholdes? Det virker til at være... Er det Frank herovre? Hvorfor tror du, det er Frank? Nej, men det er ikke sådan, det hænger sammen. Fordi at det kan godt være, at han har en profil, der matcher. Men det kan altså ikke bare baseres på det. For jeg tror ikke, det er Frank. Okay. Fordi han vil bare beskytte sin arbejdsplads. Godt, Frank. Du er anholdt sigtet for mordet. Vent på... Vent mig, jeg har ikke gjort det. På advokaten, ikke også? Du har ingen beviser, fuck hovedet. Jeg snakker ikke til dig, før jeg har en advokat. Fat det. Godt. Vi får lige sendt nogle billeder. Jane, du kan godt smutte pomfrit. Men han ser der noget medtaget ud. Det må jeg sgu ærligt talt, det kan også. Så lad os få en ambulance ud, og så... Tusind tak, fordi du har sendt mig op på den her video. Hvis du kunne lide den, smid like, subscribe til kanalen, skriv en kommentar nedover, og husk at følge mig på Twitch. Link i beskrivelsen. Og vi skal ind og færdiggøre vores arbejde. Vi skal ind og sende bevismaterialerne ind, at Frank her, han har dræbt vedkommende. De tager personen ind nu, og de sender ham til Retsmedicinsk Institut, og så skal han obduceres og så videre. Men vi er færdige for nu, og lad os mødes til næste episode af LSPD FR.